Vores hospitaler er vigtige. Når man skal bruge den, skal man føle sig i trygge hænder. Det er desværre ikke altid tilfældet. Der er blevet alt for travlt. Lad os sætte farten ned, så vores sundhedspersonale har bedre tid til dig og mig. Vi arbejder for et stærkt offentligt sundhedsvæsen med flere ansatte. SF. Et sundhedsvæsen med mere ro på.